hvis man bruger 12.000 kroner. Jeg bliver stinkende rig. Stop en halv. Hvis du er 14% af ludomaner har mellem 50 og 100.000 i spillegæld, og 7% har over en halv million. Nej, det vidste jeg faktisk slet ikke. Prøv lige tænk, at for 12.000 kroner kan du få 100 kilo blandt selvslæg. Eller det her meget fine hus. Eller måske en lækker tur til La Palmas med fly og hotel inkluderet. Men hvorfor gambler jeg så? Hvorfor bruger jeg så mange penge? Jeg vil da meget hellere til Las Palmas. Men jeg tror ikke, jeg kunne lade være med at spille. Hvorfor er det der? Det ved jeg ikke. Det er på grund af dopamin. Når vi snakker om dopamin i sammenhæng med ludomani, er det den følelse, ludomaner får, når de vinder i et spil. Altså det er en følelse, som alle ludomaner er afhængige af. Det er ligesom alkoholisme med livslang risiko for gentagende tilbagefald. Men du nævner ludomani. Hvad er det der? Definitionen af ludomani er, når man er afhængig af et pengespil. Ludomani det kaldes også for det skjulte misbrug, for man kan ikke se, når nogen har ludomani. De kendetegn, som der er ved ludomani, som tit bliver forvekslet med andre, det er hjertebanken, søvnproblemer og forklaringsproblemer. I øvrigt begynder rigtig mange spilleforstyrrelser allerede i teenageårene. 3,5% af unge udvikler allerede der ludomani. Det er altså i modsætning til 1% af de voksne, der gør det. En undersøgelse viser også, at bare college-studerende generelt har en tendens til at spille med højere satser end resten af befolkningen. Men du kan altid kontakte hjælpecentret for ludomani eller specialister, hvis du har brug for hjælp. Men hvordan kan jeg så finde ud af, om jeg faktisk er en ludoman? Altså, der er 9 kriterier, man går ud fra, men her er de 3 vigtigste. Den første er, at man spiller med sådan stigende mængder penge for at opnå en ønsket spænding. Den anden er, at man er restløs, når man forsøger at stoppe. Den tredje er, at efter du har tabt penge, så tager du tilbage til det sted, hvor du har tabt dem, for at se, om du måske eventuelt kan udligne dine penge. Nu har jeg faktisk lige tænkt over det, så tror jeg tager turen til Las Palmas. Vi ses! Vi ses!